Hej vægt! Så blev det oktober måned, og du er sikkert rigtig spændt på, hvordan din måned kommer til at se ud. Inden vi går i gang, så vil jeg lige starte med at sige, at det her det er en generel læsning. Ønsker du at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Så skal du lige klikke i hjørnet hernede og, og sende mig en besked, og så finder vi ud af det. Min prisliste de ydelser, som jeg har, de er under fanen tjenester på min Facebook-side. Er du i tvivl om priser, så smid mig en mail. Hvis du er på YouTube, så smid mig en mail, så skal jeg nok informere dig om det. Hvad er det mere, jeg skal huske at sige? Det er, at jeg jo kommer til København her i oktober, og det gør jeg den 27. oktober til Halloween-hygge, hvor det er muligt at tage noget kage og noget kaffe med. Og så kan du få hjælp til at lære at lægge tarotkort og lære at forstå kortenes betydning. Og det er Sana Lyt Olsen, der står for det arrangement, og jeg glæder mig helt vildt til at klæde mig ud som heks igen. Så har du brug for et godt grin, har du lyst til at drikke en kop kaffe, eller har du bare lyst til at lære kortene bedre at kende, så kig forbi den 27. oktober. Når nu jeg lige er færdig med at reklamere for det, så synes jeg bare, at vi skal komme i gang, fordi oktober måned har godt nok lidt på sin tallerken, må jeg sige, kære vægt. Du føler dig lidt udenfor i kulden lige nu. 5 mønter handler om at føle sig udenfor, føle sig alene, føle sig ensom. Det kan være, at du føler dig uden for uden for gruppen. Det kan være, at du selv har valgt at isolere dig, men det her kort kommer altså med en følelse af ensomhed. Så hvorfor er det, at du føler dig ensom i de her dage og føler, at det hele er lidt op ad bakke, fordi vi har, man kan næsten se, hvordan heksen kæmper med at gå frem, så det blæser noget. Der er modvind i vente her i oktober måned. Og hvad er det, du slås med? Jamen altså, du slås med, at tingene går langsomt. Tingene går meget mere langsomt, end du har brug for. Men du tør heller ikke rigtig at tage de her fornødne skridt, der skal til. Den hængte mand kommer, når det er sådan, at vi er nødt til at tage et hvil. Når vi er nødt til lige at mærke efter, hvad fanden foregår der. Hvad er det, jeg føler? Hvad er det, jeg mærker? Hvad er det, jeg tænker? Når vi er dårlige til det, så bliver tæppet revet væk under os, og så bliver vi hængt lidt på hovedet sådan i overført betydning. Tingene går lidt i stå. Der sker ikke de store udviklinger. Du er simpelthen nødt til selv at mærke efter, træk stikket og mærke efter, hvad fanden er det, der sker i hele dig, for at du finder kombinationen til den lås, der er omkring dine ben, så du rent faktisk kan bevæge dig fremad. Så i virkeligheden har du brug for fremgang, men der sker ikke så meget. Du er alene med dine tanker, og du hænger bare der og tænker, jeg har brug for, at der skal ske noget nyt. Og hvordan sker der noget nyt? Jamen, der har vi the high priestess. Og the high priestess, hun kommer, når det er sådan, at vi skal lytte til vores intuition, når vi skal stole på vores mavefornemmelse. Den her risle ned ad ryggen, den her stemme i øret, eller hvordan den nu kommer til dig. Lyt nu for søren til den. Fordi der er altså noget, hvor du snyder dig selv. Der er noget, hvor du ikke lytter efter. For ellers så vil hun ikke komme op i det her oplæg. Vi har det hvide lys og det mørke lys. Så det her med de positive versus det negative. Det her tankemylder, der kører. Hvad er det for nogle tanker? Hvis du ikke er bevidst om, hvad det er, at du tænker over, så skriv det ned. Men der er i hvert fald en bevidsthedsproces, der kører her i oktober måned for vægten. Der er nogle beslutninger, der skal træffes, nogle positive beslutninger, og det er altså noget, der kommer til at omhandle din arbejdssituation. Fokuseret. Vi har de grønne farver, som handler om håb for fremtiden, så der er altså en forbedring i økonomien. Men jeg har altså også lyst til at sige, at du er altså ikke helt vågen. Det er enten så bliver du tilbudt nogle arbejdsopgaver,
Som du i virkeligheden har brug for, men som du siger nej til, fordi læg mærke til, at der er en masse mønter bag ved hende, men hun har kun fokus på de to her. Så du har altså dit fokus et sted, men der vil være meget større potentiale, hvis du rent faktisk vendte dig rundt og kiggede på det brede aspekt. Så der er altså noget, du snyder dig selv for. Der er nogle muligheder rent arbejdsmæssigt, du snyder dig selv for, som i øvrigt, ud over at det er nogle gode arbejdsopgaver, som du rent faktisk ønsker dig, så giver det altså også lidt ekstra på kistebunden, når det kommer til alt. Vi har bogen, og vi har hvidvinen herover. Og det der med, vi må aldrig glemme hyggen. Så jeg har altså også lyst til at sige, sørg for at få lidt mere hygge ind i dit liv her i oktober måned, kære vægt. Det næste kort, du har fået, det er Page of Cups. Og Page of Cups, han kommer, når vi skal have fundet vores kreative sider frem. Han har malerpenslen fremme her, men det kan være, du hækler. Måske du tegner. Det kan også være, at du laver en kreativ PowerPoint, eller at du maler biler, eller vægge, eller you name it, men gang, du skal have gang i den her kreativitet, for den er altså med til at stimulere dig, så du kan komme ud af den her position, hvor tingene er vendt helt på hovedet, og hvor du kan komme ud af den her ensomhed, som du befinder dig i på nuværende tidspunkt. Du er altså på vej til at finde din indre visdom, din indre kilde, og læg mærke til, at hun er altså højgravid på det her billede, så der er altså et projekt, der starter lige rundt om hjørnet, men du skal lige have øje for det først, fordi vi har altså mønterne her oppe i baggrunden, og dem har du altså vendt ryggen til, så du kan ikke se potentialet lige nu, du kan ikke se de muligheder, som der venter lige rundt om hjørnet, men det er der altså. The Empress her, hun kommer i øvrigt med en utrolig stærk feminin energi, også selvom du er mand derude. Så de her følsomme sider af dig selv, det her med at anerkende alle de følsomme sider, som du rummer rent menneskeligt. Vi har æbletræet heroppe i baggrunden, som bare buner med æbler, så står du i en situation, hvor du gerne vil være gravid, eller din partner gerne vil være gravid, så er du altså ekstra befrugtelig her i oktober måned. Og alt det her, altså i kaos. Kaos er vejen til alt udvikling, og du er altså på vej mod bedre tider. Du er ved at finde ud af at få balance i dit liv. Du er ved at finde ud af, hvornår er noget for lidt, og hvornår er noget for meget. Hvornår skal jeg sætte mine grænser? Hvad føler jeg? Hvad mærker jeg inde i mig selv? Det er du ved at finde ud af. Men lige nu har du kun fokus et sted. Prøv lige at være lidt alsidig, og så kig lidt mere udenom. De gode råd, det er experiments, altså det her med, at du skal altså i gang med at eksperimentere noget mere med dit liv. Du skal i gang med, særligt arbejdsmæssigt, skal du eksperimentere noget mere. Du skal vende dig om, så du kan se de fire mønter og se de muligheder, der er. Og vi har alle vindruerne oppe i baggrunden, så der er virkelig nogen, der er befrugtelige her i oktober måned. Det er dejligt med nogle børn, vi skal have nogle flere af dem. Og så har du fået endurance, som handler om, at du skal blive ved med at fortsætte. Du skal go with the flow, følge med strømmen, og blive ved med at bevæge dig fremad, fordi du er på rette spor. Du er på rette spor, og der er ved at komme balance i dit liv inde i dig. Du skal være opmærksom på dine tanker. Watch your thoughts. It's important to think about what you desire, not what you fear. Så hele det her med at være fokuseret på, hvad er det egentlig, du ønsker? Hvad er det, du gerne vil opnå? Og så gå efter det. It's time to move on.
handler om, at du simpelthen er nødt til at give slip. Vi har det store følelseshav om bagved vand af følelser. Så du befinder dig altså i en måned her i oktober måned, hvor der er særlig mange følelser. Men det er altså fedt i, at du er på vej mod nye tider, du er mod en transformation, du er på vej til at få balance i dit liv. Make a wish. Hvad ønsker du dig? Ønsk dig det, og du vil få det. Og empowerment handler om, at du er enormt powerful. Du er meget mere powerful, end du selv er klar over. Så pep talk dig selv. Sæt dig selv op på det her pedestal og fortæl dig selv, hvor fantastisk et menneske du er. For det er du virkelig. Ros dig selv og giv dig selv noget anerkendelse, for det fortjener du. Ready, set, go handler om, nu skal der handles, nu skal der sparkes til bolden, og nu skal du simpelthen gribe den. Så ud og bade i det her følelseshav, og mærk alle de positive forandringer, der er på vej ind i dit liv. Til sidst så har jeg trukket en krystal, og du kan selvfølgelig ikke nøjes, fordi der røg tre kort ud til dig, og du får dem alle tre. Så hold på hat og briller. Du har fået en armetrin. Balancerer maskuline og feminine energier. Giv din feminine side lov til at inspirere dig kreativt. Og lad din maskuline side give dig selvtillid. Ja, det var den ene. Så har du fået en peridot. Livslektioner. Du kan slippe fri af tilbagevendende negative mønstre. Ved at bede om at få kendskab til den læring og velsignelse, som de indeholder. Apropos den hængende mand. Ja, og så har du den sidste, du har fået. Det er en jade. Velvære. Bedring af helbred og velvære er til stede. Jamen altså, er det ikke bare fint? Tusind tak. Fordi at du følger med. Tak for alle dine kommentarer. Jeg bliver glad for hver eneste af dem. Jeg kan ikke nå at svare alle, selvom jeg vil ønske, at det var muligt. Tak fordi at du booster mig og skriver, hvordan diverse oplæg har haft betydning for dig og dit liv. Det betyder alverden for mig. Og smid en besked, hvis du ønsker en læsning, og ellers ses vi i november måned til endnu en læsning. Kan du have en fantastisk måned. Hej!